Denne video er lavet af Danish Goofy Paudier. Store sorte mænd. Nej. Sig goddag til fuckface. Så små børn. Nu skal I rigtig feast your eyes on sådan noget her. Fordi lige om lidt får jeg en kæmpe boner på. Ja, lad os begynde. Boner. Harry, kom her. Smag på min boner. Please. Kom nu, Harry. Fuck that run. Nej, Fuck sake. Harry han skal gøre det selv. Ellers I bliver fuckface bange. Kom nu, Harry. Jeg er allergisk over for hunden. Fede dyr. Det er ikke en hund. Det er en missekat. Kom nu til dig, Harry. Buk. En gedebuk. Tilbage, Harry. Tilbage nu. Wuff. Stå helt stille, Harry Potter. Meget godt gjort. Hold din kæft. Fuck shit. Jeg gør det. Hvad fuck? Kom nu. Nu skal du ride på ham. Du må også godt ride på mig, hvis det er. Ja. Fuck. Røg ham meget stille og roligt. Hej. Hejl. Ikke så meget hejl. Ikke så meget hejl. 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 Kom nu, Harry. Hejl. Jeg skal nok fælde. Hej. Yay! Yay! Klap. Yay! Så Harry, nu skal du ride. Nej, jeg er allergisk. Jeg er enig. Uff! Jeg fik en voice crack i det her. Yay! Jeg smækker ham i røven, og lad være med at rive ham i fjerne, så bliver han meget sindssyg. I wanna ride. Han flyver. Syndrom. Du er meget grim, din faggot. Musikken den spiller, ligesom jeg spiller på min pik. Ej, din kæling, bare begynd at slik. Ja, jeg flyver. Uff. Men jeg er bange for vand. Jeg skal lige have varmet mine fingre i mit kolde vand. Okay, op. Okay. Uff. Fuck it, så skal jeg fandme i bad. Jeg skal pisse. Der er det ikke bag dig. Smukke. Intensitet. Jeg må være skør. Klik.
For satan! Luk. For satan! Fuck, hvor ulækkert. Og det skal jeg aldrig opleve igen, det der. Føj. Hvad var det? Hej, smukke dreng. Hvad hedder du? Har du boner på? Ja, jeg er kun 15. Små drenge. Det tænder mig altid. Små drenge sæd. Mig og min bedste veninde her, vi danser. Okay. Jeg har det ikke, så jeg er sej og... Sæbe. Jeg kan se dine boner. Lad mig smage dine boner. Jeg tager lidt sæbe herover. Boner. Okay, jeg tager mit æg. Skal Åbn det æg, som du åbner mig. Okay, jeg åbner nu. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei. Fuck, det var god musik. Øj, det var næsten bedre end at få en tutter. Ikke sandt? Ja, nu har jeg min gamle stemme tilbage. Så det er fint. Du tænder mig lidt mere med den der stemme. Fuck. Ja, nu giv mig et kys. Fuck sake. Med din dealer. På kinden. Og i munden. Please. Fuck, jeg skal lige blokke den der. Jeg elsker dig. Gå væk med dig.